Hejsa, folkens, og velkommen til de to venners YouTube-kanal. Ah. I dag er vi inde og spille Kit PvP på Danish Gamer Server, og der skal selvfølgelig ligge link i beskrivelsen til, I kan komme ind og nakke os, og nakke ham her, og nakke alle dem, der nu har lyst til at nakke hinanden, og hvad nu I ellers har lyst til. Noget specielt, vi skal snakke om, altså. Vi skal jo starte med at sige, at for det første, så er jeg jo 16 år gammel, og Jasmin, hun er 14, og ved at blive 15. Om 3 dage. Om et par dage. Samtidig skal det også siges, at ideen til den her kanal, som vi nok ikke kommer til at udrette særlig meget lige her til at starte med, nok ikke bliver helt som vi havde regnet med, men så bliver andre idéer, og hvis I har idéer til hvad vi kan lave, vi vil for eksempel spille Kit PvP, som vi er i gang med lige nu, så vi vil også rigtig gerne begynde på noget prisen inde på Danish Gamer Server, og den server vi kommer til at spille allermest på bliver Danish Gamer Server, fordi at det er den server mig og Jasmin vi mødtes, hvor vi så blev til de to venner. Husk at drikke suppe, søde. Hvad skal du? Det gør ikke noget. Jeg tror også jeg kommer til at slå dig. Hvorfor? Han laver det der fucking suppespawn hele tiden. Det er så dumt. Ja, det er. Ej, jeg var så tæt på. Men hvis vi bliver bare stående herinde, så kan han have det sjovt. Så kan han det sjovt med sig selv. Vi skal nok lige snakke lidt mere. Hvad mindre du har stoppet den. Nej, det har jeg ikke. Men du må også godt komme med noget. Ja, men vi vil spise. Hopper du ud igen? Ja, vi er oppe på trappen. Han er nede på 14. Og jeg kan ikke få noget julen. Det gør jeg også. Fuck. Vi burde tage bue. Og så fordelen vi har ved at spille på serveren her, det er at der er mange flere muligheder for os, i hvert fald lige nu, som YouTuber, fordi at der ikke er så mange, der laver YouTube på Danish Gamer Server, i forhold til Freakyville og hvad fanden de ellers hedder alle sammen, hvor alle laver YouTube nærmest. Så tager vi en server, der egentlig ikke er så populær og så kendt, men som vi synes er sjov at spille på, og som vi ligesom har nogle referencer, vi er stadigvæk oppe i trappen nu, død, som vi stadigvæk har nogle referencer til at spille på, fordi det ligesom er den server, vi ligesom startede vores venskaber, vores, ja, hvad kan man ellers sige? Okay, tak for TP, siger jeg bare lige. Undskyld. Og kom nu! Søs. Help. Nice. Jeg ved slet ikke, hvor jeg slår. Og for øvrigt, folkens, hvis I har lyst, så gå lige ned i jeres YouTube-indstillinger, og så sætter I lige grafikken op på 2K, fordi vi optager faktisk i 2K. Det er rimelig meget i forhold til mange andre YouTubere. Det kommer så kun, jeg tror kun det kommer til at være Minecraft, der bliver optaget i 2K, fordi at hvis vi kommer til at lave noget CSGO YouTube eller noget andet, så kommer det nok ikke til at være i 2K, fordi det har vores grafikkort ikke særlig godt af lige nu. Sådan som vores land det ligger. Men også, altså, vi gør jo, haha, så kan du lære det. Det er også snyd, fordi hun er pige. Piger er ikke særlig gode til PvP generelt. Hvad fanden sker der her? Ej, han var nede på 2. Mit spil det hakker. Ja, fedt. Sorry for larmen. Nå. Jasmin røg. Hun mister sit internet, venner. Så hvis I vil se i næste video, så husk abonner, like og subscribe. Og så håber vi bare, at I elsker os, og I elsker de to venner. Og jeg håber, at vores ting, vi kommer til at lave, bliver så fede.